alle de her danskere, der er mødt frem i dag på Slotspladsen, også er nogen, der har fået en medalje af dronningen i tidens løb. Fordi det er jo ikke kun fornemme adelige mennesker, der får medaljer i det her land. Det kan man også få, hvis man eksempelvis har arbejdet rigtig længe det samme sted. Det har du. Lisbeth Rode, velkommen til. Du har fået en medalje for, for 40 års tro tjeneste. Du har taget med oven i. Jeg har den jo også med her. Lad os se. Og det kan ikke ned igen. Måske skal vi lige fortælle, at du er socialpædagog og arbejder med autister. Fortæl lige allerførst, Lisbeth, hvordan foregik det, da du fik medaljen? Jamen det foregik jo sådan, at man kommer ind i, vælger selv den dag, man er ind i audiensen der. Det var så den dag, du skulle da tak for den. Jeg tænker, lad os lige tage også den dag, du faktisk får den. Ja, jeg har inviteret mine kollegaer hjem på frokost, og der kom Morsø, hvor jeg arbejder på Mors, og så kom Morsøs borgmester, og han holdt tale for mig, og han deltog i min frokost der sammen med kollegaerne, og så satte han så medaljen på. Og vi skal sige, de billeder, der er på nu, det der så er inden, det kommer vi til om et øjeblik, og vi har Jens hos dronningen og takke for din 40-års medalje, for tjenestmedaljen. Ja. Men du fik den altså af borgmesteren i Morsø. Det gjorde jeg, ja. Og så skulle du da sige tak for den. Ja. Og jeg tænker på, Lisbeth, havde du nogle forventninger, før du skulle ind og møde dronningen, og tak for medaljen til, hvordan sådan en seance skulle foregå? Nej, det havde jeg faktisk ikke. Altså, jeg havde kun tænkt, hvordan jeg skal ind og tak for den her, og det, jeg glæder mig meget til det, fordi jeg synes, at det kunne være meget spændende. Det er jo den ene gang i ens liv, man skal prøve sådan en oplevelse der. Så min mand og jeg, vi tog herover, og da jeg gik ind ad Dronningporten, så sagde jeg til min mand, jeg kommer om ganske kort tid. Der gik 3 timer, så var jeg ude igen. Du var ikke inde hos 3 timer? Nej, men der var 70 mennesker, der skulle den dag, og det vidste jeg jo slet ikke noget om, vel? Fik du noget at vide, før du skulle ind til dronningen, sådan om hvordan man skulle forholde sig, og hvad man skulle snakke om og sådan noget? Jeg var meget overrasket over, hvilken styr de havde på det. Fordi der var 2 herrer, som tog imod os, og de kiggede på, men jeg sagde mit navn, så kiggede han lige på mig. Jeg har styr på dig, sagde han så. Tak, det var jeg da glad for, jo. Og så, jamen jeg tror, der var 15 eller 20 mennesker tilbage, dengang han så kommer hen og sagde, Lisbeth Rode. Og det havde vi så siddet og snakket om inden der, hvordan kan de huske vores navn? Og så fandt vi jo så egentlig ud af i tidens løb, der, at de lavede så et kendetegn for os alle sammen. Jamen så kommer vi ind i så et lille forrum, og der får vi så at vide, hvordan man skal gebærde sig. Man skal lige have det formelle overstået, hvor man siger goddag deres majestæt, og man takker så for medaljen der, og siger sit navn, og så skulle man ellers bare fortælle. Og jeg kan huske, han sagde til mig, inden jeg skulle ind, at du skal bare fortælle, og du gør ikke noget forkert, du siger ikke noget forkert. Forestil dig, at det måske kunne være din mor, du gerne vil fortælle en god historie. Og inden der havde jeg jo ikke forestillet mig, hvad skal man sige? Jeg havde jo bare, som sagt, troede, jeg skulle sige tak, ikke altså. Men så faldt det mig faktisk ganske naturligt at starte, så at jeg som 18-årig flyttede til Birkerød. Så det fortalte du så dronningen? Nu er vi så inde. Nu er jeg inde ved dronningen og har fået det formelle overstået, og så startede jeg så ind, og det fandt mig egentlig meget naturligt så at starte som, at da jeg kom herover som 18-årig, boede i Birkerød, hvor jeg startede min uddannelse. Og samtidig der ville jeg da gerne fortælle så hendes majestæt, at jeg var herinde i januar 72, da hun blev udråbt til dronningen. Så du var et af de mennesker, der stod nede? Der var jeg på dronningen trådte på balkonen? Ja, det var jeg. Hvordan reagerede hun, da du fortalte det? Lige dengang jeg sagde det, så kiggede hun sådan helt op og lyste sådan helt op og siger, ej hvor sjovt. Og jeg husker, det var bidende koldt den dag. Og det gjorde jeg faktisk også selv, for det var faktisk rigtig koldt. Ja. Da du træder ind, jeg har sådan et billede af, når man skal i audiens, så skal man sådan ind i et stort lokale, hvor hun sidder nede i den anden ende. Nej. Det har jeg hørt fra en tidligere kollega, at det var der så åbenbart en gang. Men hun sidder faktisk højst 2,5 meter indenfor, hvor man kommer ind der, ikke også? Så længere, nej, man skal ikke gå mange meter. Du havde ingen nerver på, da du trådte de skridt der? Nej. Det har jeg faktisk ikke. Jeg siger, jo lige dengang de åbnede døren, jeg ser, at dronningen sidder derinde, der gav lige så sug i maven af mig. Men lige så snart jeg var indenfor, og jeg havde kommet ind og givet hende hånden, så synes jeg egentlig, at jeg var rolig og begyndte at fortælle. Og så fortalte jeg egentlig så mit forløb igennem de 40 år, hvad jeg egentlig havde lavet. Og nu var jeg havnet på Mors, sagde til hende. Og jeg tænker på, Lisbeth, når man så står der foran dronningen, så kunne man jo godt sludre sådan i et vist stykke tid. Hvordan ved man, når seancen er slut? Jamen det fik man så at vide, hvor han siger til mig derude, og du er ikke i tvivl om, når samtalen er slut. Og det var jeg heller ikke. Fordi hun siger der, altså, kan de hilse på deres arbejde, så er jeg godt klar over, så er vores samtale slut. Det er et meget godt sådan samtaleslutningstrik. Ja. Og det er jo noget, de kongelige også lærer. De lærer simpelthen at slutte, når de slutter en samtale, ja. Så de ved så,
Hvor lang tid gik der, tror du? Ja, du ved, man kan nå at sige meget på 3 minutter, 4 minutter, ikke altså? Jeg tror, det er der omkring 3 minutter, 4 minutter. Det er svært at sige, altså. Men jeg var meget duperet over, hvor nærværende og hvor engageret hun var. Hvis du prøver lige at vise os medaljen en gang til og fortælle, hvor ligger den til daglig i vi skal... Jamen altså, den ligger jo godt gemt hernede, ikke altså? Og så kan jeg sige, at mit navn står jo... Nej, hvor er det fint. Lisbeth Ehrenskjold Rode så rundt i. Har du haft lejlighed til at bære den siden? Ikke siden en dag, jeg var i audiens. Desværre. Nå, så er vi glade. Jeg er jo meget stolt. En god lejlighed til at komme herind. Og det var jeg så rigtig glad for, at jeg kunne få lov til at vise den frem igen her. Hvad gjorde din mand, da du kom ned? Jamen, han stod jo klar med kameraet, ikke altså? Ja, så... Men jeg synes, som ikke tiden havde været lang, for der var hele tiden noget ude på Slotspladsen. Der skete jo noget, og der var nogen at snakke med. Og... Stod han 3 timer derude? Ja, så han lidt rundt og snakkede med folk, ikke? Og ja, så de går så hurtigt nok. Lisbeth Rode, 1000 tillykke med din medalje, som jeg vil se, du er rigtig, rigtig glad for. En af dem, der altså er kommet fra dronningen, fordi du har været 40 år som socialpædagog og gjort rigtig godt arbejde med autistisk. Og jeg vil da gerne tage ved lære af dronningen, det der med, når en samtale er slut, og så også sige, hils på arbejdet. Tak fordi du kom her. Tak. Vi skal videre ned til de kongelige stalle. Thorkild Dahl